mangler jeres pitbull? Hvad siger du? Pitbull? Mangler I det? Hallo? Ja? Hvad er dusøren på jeres pitbull? Jamen altså, ved du hvad, jeg tror jeg ikke, men det er jo mere desværre. Nå, okay. Jeg synes ellers, Jamen, er det ikke en pitbull? Siger du pitbull eller pitbull? Pitbull? Nej, ikke pitbull. Nå, er det en fugl? Det er en fugl, jeg godt ikke sådan en. Hvor i nærheden er det? Jamen, som ved Vesterplads. Så er det helt forkert sted. Nå, okay. Men det er en fugl? En fugl, der flyver, ja. Hvad er det selv på? Jamen altså, det lyder ikke så aktuelt. Det lyder ikke så seriøst. Det er seriøst, det her. Hvad? Det er seriøst. Jamen altså, når over den måde siden så er væk, ikke? Nå, okay. Bare nok lige meget. Altså, egentlig så har jeg jo tænkt mig 1000 kroner eller sådan noget, men altså, jeg tror ikke rigtig på det, så. Nej, hvis det er 1,5 måned siden, så er det mig. Ikke så. Ja. Det er okay. Godt, ikke? Men, Ja. tak for henvendelsen, også. Ja, det er fint. Hej. Det er godt. Hej du.